skal vi til BT. De har også web-tv. Og i går var der premiere på Les Misérables. Ja. Et musical, som nu er blevet filmatiseret. Og man er på den røde løber. Ja. Og man interviewer forskellige, deriblandt også Bubber. Jeg tror, det bliver meget bevægende, som det plejer at være med Les Misérables, det tror jeg. Har du lommetørklæder med? Og ja. Det har jeg. 7 lommetørklæder. Jeg må bruge ærmet. Så er du måske ligefrem lommetørklæder med? Nej. Jeg er heller ikke sådan en type, der sidder og wanker over tingene der. Jeg vil sige, han sagde simpelthen wanker. Du kan da lige sige en wanker. Måske ligefrem lommetørklæder med? Nej. Jeg er heller ikke sådan en type, der sidder og wanker over tingene der. Jeg vil også sige... Ja, det er sjovt. Det ville være decideret beskidt, hvis han sad og wankede ind i en perle. Kære Bubber, du kan selvfølgelig gå 500 meter længere ned ad vejen. Der ligger Hawaii Bio, jeg ved ikke, om det hedder det mere. Der kan du wanke alt det, du har lyst til. Der er sådan en stor knap på væggen, hvor du kun kan spole frem, og så er der en ordentlig lampe rullet til at tørre griseriet væk med. Men du skal ikke sidde og wanke i en perle til Les Misérables. Det er simpelthen beskidt. Det skal jeg huske. Det er sgu da sjovt, det Bubber af alle mennesker i verden. Præcis. Han er så sødt et menneske, men han sidder og wanker. Han sidder og wanker til Les Misérables. Det kunne være, det var det, man skulle tage at se den. Nu er det selvfølgelig bare for sent, medmindre han wanker flere gange til samme film, flere steder. Camilla, vi vil godt lige slutte med at give dig et klip fra den helt store begivenhed i dag. Ja. Det er da bare sjovt. Det er sjovt sagt. Men Camilla, jeg vil godt slutte på den lødige måde. Så. Det er dagens store begivenhed. Det er indsættelsen. Er du god? Ja, helt okay. Skal vi heimlig? Jeg vil godt vise dig et klip. Hvis man ikke fik hele pavestemningen med i dag, fordi det var i dag af paven, og vi selv blev indsat, så er der lige en lille opsummering her fra TV2 News i dag. Måske skal vi lige prøve at sætte lidt lyd på, for lige at få lidt stemning på nede fra Vatikanen. Og det var ikke meget stemning, der var der. Nej, det er fuldstændig ligesom at være der selv, ikke? Tak, fordi du kom. Nu klokken er jo simpelthen blevet så fremskrevet, så vi skal til at sige farvel. Det er godt. Det er godt, det stopper her. Tak for i dag. Jeg elsker dig, og det ved du godt. Og jeg elsker dig, når du er her. Og tak for... For gaver. Ej, nej, du kommer ikke creme ud. Ja. Det skal jeg ikke mening. Nej, Camilla, det gør det. Det du er der. Slutter, ja. Camilla, farvel. Farvel. Tak.